Vi er en virksomhed, som startede i 2005. Der var vi en enkelt bus, der er navnet Rushbush, med en variation af simple midler til at skabe et godt adrenalinkick eller et godt grin. Vi har selvfølgelig også købt større midler ind til den gård, som vi bestyrer i dag. Deriblandt kan vi lave polterappen, styrmfester eller bare en sjov dag med masser af spændende aktiviteter. Okay, ja. Jeg er så chef og både chef i det hele taget og økonomisk chef. Mit navn er Niels Thor Bjørnsen, og jeg er 37 år. Hvor vi har 11 ansatte, og 4 af dem bliver freelance, og 4 freelancer og mere. Og vi er delt op på den måde, at jeg som sagt, jeg tager alt økonomien med en hjælper. Så har vi en receptionist til at tage telefonoptagene. Så har vi 2 eventplanlægtere og nogle almindelige ansatte under dem. Og så har vi et ansat udadtil, som er Mathias. Og vores 2 eventplanere, det er Markus og Tim. Ja. Og vi er et ansat til dem. Og det er også fordi, der er pindet. Jeg hedder Markus. Jeg er 29 år gammel. Jeg er et eventgruppeleder for gruppe 1. Og vi står hovedsageligt for nogle polterabner og noget go-kart, paintball, og så samtidig... ryste for fanden! Og sumoruder. Jeg hedder Kim Stenholt, jeg er 28 år. Jeg er leder af eventgruppe 2. Vi står for rollespil, smadrede ting og overlevelsesture. Smadrede ting, det er en ting, hvor for eksempel jeg lægger nogle videoer ud på YouTube, hvor man kan se, hvor jeg går amok på grøntsager og vandmeloner og hvad det er. Hvor jeg kan komme ud til nogle arrangementer, hvor jeg kan have et komikshow, hvor jeg også smadrer ting og sådan noget.